Eller skal lige noget mere med på min film med min kanin Isabella. Nå, Isabella. Har du det godt, Isabella pigen? Ja, mors lille pige har jeg altid godt, ikke også? Ja, har hun nemlig. Eller er du mors lille prinsesse, Isabella? Nu skal man lige tage lidt. Nu tager vi den lige herovre. Dygtig. Jeg skal op sådan der.